prøv lige at se, hvad jeg har fået med posten. Så kom regnen. De har lavet sådan skybrud og torden der er, og alt muligt af. Og det er allerede sådan noget. Men jeg pigerne får deres paplyer med herude til bilen. Det er ikke noget, I plejer at få. Så er faktisk så glad. Nu bliver det fået min mor. Nå, prøv lige at se, da jeg var ude for at hente noget udenfor. Så stod denne her udenfor. Og det var jo det, popcorn valgte. Jeg tror faktisk, det var i fredag, for det er fredag i dag. Så det er jo helt vildt. Hendes nye hamster burde komme. Til pakket op. Er I klar? Hvis I kan lide sådan nogle her videoer, så husk lige at give mig et like. Og abonner også lige på kanalen. Og hvis I er mega smarte, så ringer I også på klokken, for så får I en notifikation, hver gang jeg uploader en video, hvilket som regel er klokken 2 om eftermiddagen. Men så ved du det alligevel. Lad os komme i gang. Jeg pakker lige alting ud, så I kan lov til at se det. Jeg vil få samlet det meste. Lige at se her. Den her. Den. Så kan man sådan trække det op her. Og der skal hendes lille hjul være. Og så kan hun ligesom gå rundt. Jeg synes godt nok, at det ligner, at den lige er sådan lidt skæv. Så vi skal lige have sat det lige. Jeg tror lige, den der den er skæv. Kigger lige på det. Vi skal lave noget med at få en. Vi har købt nyt bur, ikke? Så nu skal vi... Hvem har købt det? Dig. Ja, det var popcorn, der valgte det. Men popcorn bor her der. Hun er vågen, det hun sidder derinde i sit bur i huset nu. Så huset tager vi med derind, ikke? Og så laver vi det klart. Er I klar til det?
popcorn. Hvad synes du om dit nye bord? Kan du lide det? Skal du lige vaske dig selv? Men vi skal have fået en anden løsning med den der, tror jeg. Men du skal gå ned ad trappen her. Prøv at se. Kan vi hjælpe dig? Kan vi hjælpe dig? Du vil gå ned ad der. Det kan du godt. Hushun! Hun troede, der var en hushun. Gjorde hun det? Ja! Så vi stiller en hus derinde, og så står hendes toilet derhen. Eventuelt kan man jo også stille toilettet derop. Det må vi lige se. Hvad siger du, så har du stadig dit hus? Jeg bor. Hej, popcorn. Hun siger, hov, hvorfor er hun oppe i toilettet? Hun skal lige undersøge det hele. Nu har hun jo lært sit andet bord at kende. Nu skal hun have det her hver dag. Fordi hun godt kan lide det. Nu er den tom. Måske har vi Eva, du undersøger det hele. Nej, bare lad den ligge. Hun skal nok selv finde den. Skal vi se, om vi kan hjælpe hende med at komme. Og hun skal da ikke gå ned under den, skal det. Du graver tunneller. Skal jeg prøve? Nej, skal ikke åbne. Skal vi se, om vi kan få hende til at gå op og slimme lidt. Hvad laver hun? Nej, jeg er med den. Hvad er mig? Hvad er hun?